I denne video vil jeg fortælle dig, hvordan du funktionsopdeler lagerstyring og bogholderi i Economic. Den store fordel ved at gøre det er, at din lagermand bliver uafhængig af din bogholders arbejde i dagligdagen og omvendt. Herudover så vil man spare rigtig meget tid på bogføring af leverandørfakturer, da man slipper for at skulle indtaste en pris for hver vare, som man gør via lagermodulet. Det vil sige, at det går meget hurtigere. Og den sidste store fordel, det er, at man får 100% kontrol over sine kostpriser i lagermodulet. Det første, du skal gøre, når du skal have funktionsadskilt dit bogholderi fra dit lager, er at lave en ekstra konto til leverandøren, som bruges af din lagermand. Det vil sige, at din bogholder har en konto til bogføring af fakturer fra leverandøren, og din lagermand har en anden konto til registrering af bestillinger og modtagelser fra leverandøren. Den leverandørkonto, som din lagermand bruger, den har altid en saldo på 0 kroner rent regnskabsmæssigt. Bemærk, at man skal huske at sætte leverandørgrupperne op, så det kun er de leverandørkonti, som lagermanden skal bruge, der er tilgængelige over fra lagermodulet. Når du skal oprette bestillinger hos din leverandør, så foregår det på helt samme måde, som du er vant til med lagermodulet i Economic. Det vil sige, at du går ind under bestillinger, vælger den leverandør, du vil bestille varer hos. I det her tilfælde vælger jeg den lokale producent IS, og jeg vil gerne bestille 50 styk af vare nummer 4. Som alternativ til manuelt at overvåge jeres lagerbeholdninger og manuelt oprette bestillinger i Economic, kan I automatisere det ved at bruge PO Manager, som er et gratis add-on til Economic. I PO Manager køber man ind med udgangspunkt i sine minimumsbeholdninger sammenlignet med sin lagerstatus eller sin historiske omsætning sammenlignet med sin lagerstatus. Herudover så kan man også holde styr på modtagelsesstatus for sine bestillinger i PO Manager. I kan høre mere om systemet i en senere video. Når man har funktionsadskilt lagerstyring og bogholderi i Economic, så bliver det overflødigt at registrere modtagelser i lagermodulet i Economic. Det vil sige, at I kan gå direkte til registrering af jeres vareleverandørfakturer. Og det man i virkeligheden gør, det er, at man registrerer en proforma leverandørfaktura, som ikke har nogen regnskabsmæssig effekt, som jeg vil vise bagefter. I det her tilfælde vil jeg gerne registrere en proforma leverandørfaktura, altså en modtagelse af de varer, som vi tidligere har bestilt hos den lokale producent IS. Så jeg vælger den lokale producent IS, og jeg overfører fra bestillingen de varer, som jeg har modtaget. Bemærk i øvrigt her, at den enhedspris, som systemet foreslår, den kommer fra den seneste kendte kostpris, vi har på den her vare, eller den vejledende kostpris, vi har indtastet. Og det er altså noget, vi har fuld kontrol over. Så jeg siger, jeg vil gerne registrere alle 50, og jeg er tilfreds med enhedsprisen på 10 kroner. Overfør til leverandørfaktura. Hvis jeg ikke var tilfreds med enhedsprisen på de 10 kroner, så kunne jeg redigere den, inden jeg siger gem til den. Og bemærk her datoen, den 19. i 3. Vi siger bogfør. Sådan. Så prøver vi lige at gå ind og trække en rapport fra regnskabet her den 19. i 3. For at se, hvad der er sket rent regnskabsmæssigt. Som I kan se her, så har vi en nulpåvirkning på regnskabet hele vejen ned. Og det skyldes den opsætning, vi har lavet på leverandøren. Og også den opsætning, vi har lavet på varegruppen. Og hvis vi går over og kigger på leverandørens konto, den lokale producent IS, så kan vi se, at leverandøren har også stadigvæk en nulsaldo. Og hvis vi åbner op her. Jeg har også tidligere bogført en faktura fra den her leverandør, som gav en nulsaldo, og her har vi også den, vi lige har bogført. Og det skyldes, at vi har opsat en betalingsbetingelse på leverandøren her, som udligner med det samme, når vi bogfører en faktura, så udligner det fakturen. Og det hele det bliver posteret regnskabsmæssigt på den samme konto. Så det har altid nul effekt over i regnskabet.
Bemærk, hvis I bruger PO Manager til indkøbsstyring, at I automatisk kan få oprettet proforma leverandørfakturer med varetilgang i Economic, når I har registreret modtagelsen over i PO Manager. Når I har funktionsopdelt lagerstyring og bogholderi i Economic, så foregår al bogføring af fakturer fra jeres leverandører direkte fra kassekladden i Economic, hvor de bliver bogført ligesom alle andre fakturer. Og det vil jeg prøve hurtigt at demonstrere her. Gå ind og siger ny postering. Og jeg vil gerne bogføre en faktura fra den leverandør, hvor jeg har lavet en bestilling tidligere i den her video. Det var den lokale producent IS. Og der skal jeg som bogholder huske at være opmærksom på, at jeg ikke må vælge den konto til leverandøren, som min lagermand bruger hernede. Jeg skal bruge den heroppe, som er til regnskabet. Den vælger jeg, og jeg har fået en faktura på 625 kroner inklusive moms, hvilket svarer til de 50 varer, jeg havde bestilt til 10 kroner stykket. Og indtaster en bogføringstekst. Gemmer den. Som alternativ til manuelt at bogføre varekøb via kassekladden, kan man jo også vælge at bruge et fakturahåndteringssystem til automatisk fakturahåndtering. Eksempelvis Invoice Flow, som jeg har præsenteret i en anden video. Det jeg gerne vil vise jer, det er, hvad der sker rent regnskabsmæssigt også, når man har bogført en faktura. Jeg har rent faktisk bogført en faktura med ind til den her tidligere, så jeg prøver at gå ind og se nu her regnskabsmæssigt, hvad er der sket. Og det der er sket, det er, at der er kommet en tilgang på lageret på 500 kroner. Husk, at der var ikke nogen bevægelser i regnskabet tidligere, da jeg bogførte proforma leverandørfakturen over fra lagermodulet. En udlempe ved at funktionsopdele sin lagerstyring og sit bogholderi er, at man går glip af kontrol mellem leverandørens faktiske fakturer og de bestillinger, man har foretaget hos leverandøren. Det vil sige, at man får ikke sammenlignet leverandørens fakturer med de varer, man har bestilt og modtaget, og man får heller ikke sammenlignet leverandørens kostpriser på fakturen med de kostpriser, man havde forventet, man skulle betale. Så man skal selvfølgelig have taget stilling til, om man kan undvære den kontrolprocedure i sit workflow. Det sidste, jeg gerne vil vise i forhold til funktionsopdeling mellem bogholderi og lagerstyring er, hvad der sker, når man bogfører en salgsfaktura. Så det prøver jeg hurtigt at illustrere her. Opretter en ny faktura til kunde 1. Og jeg tager den vare, som vi tidligere har brugt i videoen, det vil sige vare nummer 4, som vi har brugt en kostpris på 10 kroner, altså en kostpris, vi har fastsat over fra lagermodulet. Og det kan vi se heroppe, gennemsnitlig kostpris 10 kroner. Vi sælger den til 20 kroner, så vi har en avance på 10 kroner. Jeg siger gem til den, og jeg sender fakturen afsted, bemærk dato den 19. i 3. Og det jeg gerne vil vise her, det er også, hvad der sker rent regnskabsmæssigt, når jeg har bogført den her salgsfaktura. Så jeg prøver at trække en rapport, også den 19. i 3., som vi har brugt tidligere. Og nu kan vi se, at vi har fået en omsætning ind i regnskabet på 20 kroner, og vi har fået et vareforbrug ind på 10 kroner. Og hernede har vi fået en lagerafgang på 10 kroner. Det vil altså sige, at når jeg har lavet et salg, så får jeg stadigvæk gjort mit vareforbrug højere og mine lagerværdier lavere med udgangspunkt i de kostpriser, jeg har fastsat over i lagermodulet. Det var en introduktion til funktionsopdeling af lagerstyring og bogholderi i Economic. Hvis I gerne vil vide mere om det, så kan I få mere information i de 2 øvrige videoer, vi har lavet med vejledninger til henholdsvis opsætning og til, hvordan man registrerer lagerreguleringer, når man har lavet optælling af sit lager eller har ændringer til kostpriser. Herudover så er I selvfølgelig også meget velkommen til at kontakte os, hvis I gerne vil have hjælp til at komme i gang, eller hvis I har flere spørgsmål til, hvordan det foregår.